Før du tager til møde, så kan du forberede dig ved at skrive en liste over de ting, som du vil spørge. Det er en rigtig god idé, fordi under et møde, så kan du godt glemme noget, som du havde tænkt på hjemmefra. Det er også værd at forberede en beskrivelse af din for eksempel funktionsnedsættelse, hvis mødet handler om det. Du kan ikke være sikker på, at sagsbehandleren kender til hjerneskader, så det er, som jeg også nævnte tidligere, en rigtig god idé at lave en beskrivelse af din dag derhjemme. Det kan for eksempel være en dagbog over en uge, som ligesom giver et indblik i, hvordan din hverdag er. Fordi det er der faktisk ikke særlig mange sagsbehandlere, der kender til. Så det er en rigtig, rigtig god idé. Så er det en god idé. Der er rigtig mange gode idéer her, kan I godt høre. Det er en rigtig god idé at skrive ned under samtalen. Lige når de bliver sagt. Så kan du måske huske det, når der kommer mange informationer under et møde. Og så er det godt at have noget på skrift efter mødet til at hjælpe hukommelsen lidt på vej. Og der er det altså vigtigt, at man også sidder, hvis du lige skal skrive noget ned og siger, 2 sekunder, jeg har lige behov for at skrive det her ned, så sagsbehandleren ikke bare sidder og jabber en masse ting igennem, og du ikke får mulighed for at skrive det. Det er okay, du må gerne lige stoppe og sige, jeg bliver nødt til at skrive det her ned. Jeg har tit oplevet, at når man kommer til et møde i kommunen, at man bliver sådan lidt lammet, og måske faktisk gerne vil have det overstået, fordi det jo ikke er det mest hyggelige møde. Så, men der skal I altså tænke på jer selv, og stoppe sagsbehandleren, og gøre det, I har brug for. Og dermed også sagt, at det er vigtigt, at du har forstået, hvad det er, sagsbehandleren fortæller dig. Så det der med at spørge en gang for meget, end en gang for lidt, det er lidt en gammel frase, men det er jo sandt. Spørg løs, skriv ned, stop sagsbehandleren. Der er ikke nogen spørgsmål, der ikke er gode. Så det er dig, der styrer samtalen.